så er vi landet i Brikby. Og som I kan se, så er det seriøst udstyr der her. Det er selvfølgelig ikke nogen, vi skal køre i, desværre. Men vi har fået at spille hardball. Og næste 2 dage, der skal vi bare skyde på hinanden, have det mega fedt. Og baggrunden her, der venter byen. Og det er simpelthen den, vi skal overtage og kæmpe for mod et andet hold. Så det bliver sindssygt. Jeg vil tjekke de der biler. De er så fede. Det er de. Men ikke så langt væk herfra, der har vi slået lejr op. Og den lejr, den er sådan cirka 150 mennesker, vil jeg skyde på. Måske. Der kommer også masser af mennesker i morgen. Jeg har spurgt 2 deltagere, hvorfor det er fedt at deltage til Milsim Event. Den ene, han snakker om udstyr, og hvorfor at det er vigtigt at have fede sikkerhedsbriller. Og den anden, han snakker lidt om det mentalitet omkring at spille som deltager, og være med, og simpelthen presset til at være en deltager i sådan en event her som Milsim. Kontra normal airsoft, som vi spiller på træningsbaner og så videre. Så det er det, de 2 de kommer til at snakke om. Så tjek dem ud. De gør det fandme godt. Det gør de. Så, men hør på dem. Det er primært Warrior, vi render og bruger, både for vores vest, Højre. vores pouches og diverse andre ting. Og så bruger vi Atolite, noget af de bedste, de grænder kan lave inden for militæret af. Så bruger vi noget, der hedder Video Pro, primært til vores tøj, som er exceptionelt god til at rende og holde på varmen, og simpelthen også på regn og diverse andre ting. Og så er vi på ganske normale Salomon-sko, som vi også er rigtig glade for, som der også primært bliver brugt meget. Handsker, men det er primært 511, plejer det at være. Nogle bruger Mechanics. Altså det vigtigste, det er jo primært bare, at man har brillerne i orden. Brillerne er mundbeskyttelse i orden, så man ikke kommer så meget til skade i hvert fald. Det er de mest dyrebare ting, vi har. Det er vores øjne og vores tænder. En M4-platform. Rigtig lækker, rigtig let. Som også bliver brugt af rigtig mange specialstykker rundt omkring i verden. Let. Vejer ingenting. Virker altid. Skyder altid langt. Skyder præcist. Der er, det er simpelthen bare BSM mærke på. Ellers er der diverse andre platforme, som også er 6 Sauer MCX. Men de er så lidt tungere, men de er også mega fede og mega pålidelige. Så det er i hvert fald min favorit. Jeg tror ikke, at der er nogen misforståelser. De fleste folk, der kommer ud og synes, det er mega sejt, synes, det er mega sjovt. Folk griner, det er et godt community. Folk er glade, folk er gode ved hinanden, folk griner, har det sjovt. Folk tager på telture, og folk tager på Milsims. Jeg tror ikke, det er der mange. Jeg tror, der er mange, der tænker, hvorfor man gør det. Men når man kommer ind i fællesskabet og finder ud af, hvor sjovt det faktisk er, så er der mange, der bliver bidt af det. Så der er nok ikke så mange misforståelser. Det bliver kun større. Kun større. Sjovere, vildere. Ja, det bliver kun større. Det, der fik mig til at deltage til Milsim, det var, at jeg føler, at man får en ægtehed, en realisme, som man ikke kan få andre steder, når det er, at man er inden for den her hardball-gren. Jeg forbereder mig ved at have alt mit gear klar, og jeg forbereder mig ved at sørge for, at teamet er 100% klar til at komme ud på diverse missioner. Vi skal sørge for, at campen er sat op, og det hele spiller. Og så skal vi jo bare ud og fungere som et hold. Stemningen den er intens. At der er en ægtehed ved Milsims kontra når vi spiller airsoft, så er det meget lige på, og det er meget bare ud og kaste nogle kugler afsted. Og så kommer vi over til noget Milsim, hvor det er missioner, det er man mister nok hurtigt fokus af og til, hvor at man godt kan lave nogle fuck-ups, som man kalder det.
Jamen, så længe man kan få en 4-5 timers søvn i hvert fald, og noget god solid føde, så skal det nok prøve at holde en skarp, når man kommer ud på banen i hvert fald, og sørge for, at man præsterer. Komme med nogle venlige påpegninger, hvor hvad man kunne have gjort bedre, hvor man kunne have gjort ting anderledes. Men det er vi jo som et hold i hvert fald gode til at påpege over for hinanden. Og så må man jo bare rette sig ind, blive bedre til det næste gang, og så skal det nok fungere. Fysisk udmattelse, det er helt klart især når man er oppe i årene, ikke? Nu er jeg selv 38 år, så selvfølgelig kan man godt mærke det i sine stænger, og kroppen den bliver træt. Men Red Bull, proteiner, så kører vi. Jamen det kræver jo, at man tager nogle beslutninger undervejs, og nogle gange kan de være rigtige, nogle gange kan de være forkerte. Vi må som et hold prøve at snakke sammen undervejs, når vi er inde på missionerne, og så finder vi sammen frem til de rigtige beslutninger. Selvfølgelig får man et break, og det er, man kommer væk fra virkelighedens faste rammer, og som er det jo bare noget helt anderledes at komme over i en skov og bruge en masse timer sammen med sine gutter og slå telt op og fyre op i bålet, hvis man gør det, få lavet noget godt mad på jetboilsene og hvad fanden man ellers gør, ikke? Selvfølgelig så det er sgu rart at komme væk og så lige at få et afbræk fra hverdagen. Man kan godt hurtigt gå i sådan en panikfunktion, især når det bliver rigtig intens, og man er omringet eller et eller andet. Så kan det godt være, at man gør nogle sjove ting, man stiller sig på nogle rigtig dumme måder, eller stiller sig på nogle rigtig gode måder. Man er ikke sådan 100% herre, føler jeg nogle gange, når du står i nogle intense situationer. Men når man har spillet det i en del år og prøvet det en masse gange, så har man næsten lært af sin foregående fejl. Jeg vil sige til folk, at de skal prøve at komme ind og prøve sporten. Lad være med at bruge for mange penge til at starte med. Føl om det er noget, der er for en. Og hvis det er, at man er til sporten, man kan lide det, så kan man begynde at ofre lidt flere penge, og man kan få noget bedre udstyr, og få noget bedre gevær. Og så skal det nok komme helt af sig selv. Så skal det nok blive en sjov sport, og man skal nok komme ud og få det hyggeligt med sine gutter og kollegaer, eller hvad man er ude sammen med. Alt det her, vi skyder ikke med rigtig våben. Det er lige til jer warrior derude på internettet, der måske tror, at nu skal de bare ud og gøre nogle mere banditter. Men det er bare lejesåsvåben. Vi skyder med plastikkugler og det hele, så der er ingen grund til at være bekymret. I know that voice when it says you're done. When the chest gets tight and the legs go numb. But I don't bow to the easy way out. I get harder when the room fills with doubt. Every plate on the bar got a question to ask, and I answer with force. I don't answer too fast. I let the pressure sit, let it press, let it prove who still has the will when there's nothing to sue.